nu skal vi se, hvem der kan kaste længst med den her. Den går lidt i stykker, men nu skal vi se, hvem der kan kaste længst med den. Hvad er det egentlig? Vi skal se, hvem der kan kaste længst. Og det er meget vind, så jeg tror godt den her vej. Så den her vej skal den. Okay. Så det var altså her, og vi startede derovre. Så det var altså herovre, hvor den sluttede, eller hvad fanden det hedder. Og du må ikke bande, undskyld. Nå, nu er det Alexanders tur. Nu er det Alexanders tur. 3, 2, 1 nu. Okay. Det gælder ikke, når den triller, siger det. Så jeg bare det. Så den land sådan her omkring. Og så trillede den her ud til. Og min anden land sådan derovre. Så var det Nord, der vandt frisbee. Jeg er ikke så god til det, men altså, det er sådan det er. Og så er det Nord, der vandt atletik. Og ja, han vandt guld i atletik. Og så mig vandt en fodboldkamp 7-0 her i Ringe. Så her på os. OB-fans. Så like og subscribe til OB-fans, hvis I gerne vil have mere.